velkommen til. Det er blevet onsdag. I dag er der en ny dag foran os. Vi er på vej i skole. For lige at... ikke en så skide lang dag i dag, men det er egentlig meget lækkert. Så vi drejer ind til Handelsgymnasiet Ribe nu. Jeg skal godt give mig nogle penge for noget markedsføring engang. Kører det sådan, eller? Ja, det er det. Sådan, jeg kommer jo med at... så er det super akavet, man kommer kørende til. Godmorgen til alle sammen. Jeg håber, I får en rigtig, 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 rigtig god regel. Så har vi fået fri fra skole. Hej Jeppe. Hej. Og nu skal vi hjem af. Inden da, så skal vi lige... have en bike. Vi skal lige have en bike. Inde på Burger King. Derhenne. Ja, det er jo altid lækkert, var Jeppe? Med sådan en lille bike. Prøv at tænke, hvor træt af McDonald's måde vi havde været, hvis det var en McDonald's her. Jeg synes ikke, man bliver træt af Burger. Burger King. Nej, det er lang tid siden, jeg har været der sidst, og i en periode, der var vi der 2-3 gange i ugen. Ja, men det var næsten heller ikke i orden. Nu er det længe siden, så vi kan godt tillade os. Hej, kan du hej, jeg vil gerne have 8 chili cheese stops. Ja. Og 4 cheeseburger. Og 4 cheeseburger. Ja. Ja. Det var det. Så er du bare kommet til det første vindue. Ja. Lækker sol lige ind i kameraet. Super. Det er altid super dejligt, synes jeg. Det ser lækkert ud egentlig. Jeppe og jeg har lige holdt et break fra hvad hedder det, stuen indenfor. Vi sad lige nede i skuddet og snakkede lidt. Nu vil vi godt op i stuen igen for at arbejde videre. Det er for sådan lidt at bryde rammerne, så at man lige kan skifte lokal, nye tanker. Vi har siddet der og været ved at udarbejde en kontrakt, som vi skal skrive under snart, så vi kan komme i gang med vores virksomhedsdrift. Det bliver det spændende, Jeppe. Mm-hmm. Du er egentlig ligner en, der fryser rigtig meget. Moderat meget. Okay. Vi smutter op i stuen igen, og så knokler videre med Arbis. Hvad har vi lige lavet, Frederik? Indsendt en skriftlig, eller ikke en skrift, jo kan man sige, en skriftlig ansøgning til virk.dk omkring at blive registreret som virksomhed i Danmark. Og dermed få et lille tal i det centrale virksomhedsregister. Jeg har allergi i øjnene. Nej, nice spillet. Mathias, han deltager i konkurrencen. Kiv er jul og vinde trøje af Frederik Kuhnbank. Det skal du også. Det skal da meget sjovt. Det skal du også. Jeg vinder, du vinder ikke. Det kan allerede. Det ved jeg allerede nu. Hvorfor det? Hallo. Spurgte du mig, om jeg kunne gøre mig gældende? Det var faktisk det, jeg sagde. Kan du ikke gøre dig gældende? Boom. Hvem tabte, Kulle? Mange spil har du vundet, Kulle? Jeg har vundet nu. Hvem vandt? Ja, det gør jeg. Hvem vandt? Hvorfor vandt vi? Fordi vi var bedre end os. Du skal have din standard catchphrase. Jamen altså, I får flere point end os, altså der skal vi være skarpere på pointene. Altså, fuck, du lugter alvor. Du mange brutter og spiller for lidt badminton, altså. Og det skal man jo, hvis man skal spille badminton. Er der revanche nu, eller hvad? Jamen det er der. Det er der. Rimelig vild omkamp. Den vandt de andre sgu. Nej, det er jo det, jeg lever for. Eller, sådan cirka. I ser godt ud bagfra, alle sammen.
Så lidt. Tak. Super glad for. Hvad? Super glad for. Hvad? Super glad for. Jeg er kommet hjem igen fra badminton. Skide hyggeligt, som altid. Jeg lyver ikke, når jeg siger, at det her tv er det nok ikke. Mit tv på værelset har nok ikke været tændt i sådan et halvt år, måske et år faktisk. Det er ret underligt at se på, at det er tændt, og at der er en eller anden form for bevægelse derhen ved den der væg. Der har faktisk stået papkasser der, sådan førhen, så derfor har det været sådan blokeret fuldstændig af. Det var en ret sjov bonusinfo, jeg lige kunne komme med her om aftenen. Jeg vil sige mange tak, fordi I så med i dag. Jeg håber, I har nyttet os med. Vi ses igen, som altid, i morgen. Husk at deltage i konkurrencen om sådan en her trøje, jeg har på. Det eneste, du skal gøre, det er hashtag KiwiWareJul på Instagram. Og så er du med i konkurrencen om den her. Så kan det være, at jeg finder dit billede og siger, at du har vundet. Og så er alt bare fedt. Kan I have det rigtig godt. Vi ses i morgen. Hej hej.